Hej vloggen, og velkommen til den her video på Levings YouTube-kanal. Ja, i den her weekend er der pee-weekend, og det har vi tænkt os at filme til jer, så ved jeg. Det gør vi i hvert fald. Okay, så update er lige nu, at folk er fra hjem. Eller drengene. Så drengene smutter hjem nu, og så er det bare pige igen. Yeah. Hvad så til, så glæder jeg til pige igen. Lige nu, der står vi inde i foredragssalen og skal til at samle og høre, hvad vi skal lave. Okay, så vi sidder til samling. Så vi skal til at psykologi for at være i bio, eller må det jo sætte syg. Det er pisse fedt. Okay, op det der, vi er kommet i Rema, vi har lige cyklet hen, og vi skal til at købe en masse guf til biografen. Vi er lige ved Rema, og vi er kommet sådan meget for sent til biografen. Ej, hvor er vi er kommet ud af biografen nu. Og nu skal vi hjem. Ja, det var meget. Det var en meget sørgelig film. Jeg græd. Det var mega nøjeren at skulle hjem, fordi der var helt mørkt og blev på sådan marker. Men på det overvej, hvor uhyggeligt vores... Prøv at se, hvor mega creepy det er. Det er fandme uhyggeligt, du! Det er donuts. Pia, hvad rate er donuts med brystet 10? 12. Da vi går ind, bare se os, se os, se os. Skal du sige nej? What up, vlog? Ja, hvad hedder det? Vi går i seng nu. Og det var en mega hyggelig dag. Meget spændende og så videre. Og vi glæder os til at se, hvad i morgen bringer. Så vi siger godnat fra Nord 20. Goodnight. Godmorgen. Vi er lige stået op, og nu skal vi op og have brunch. Godmorgen, Pia. Er I klar til brunch? Ja! Så godt! Hvordan kan det være, at du er ved pige igen? Okay, vi skal ned i, hvad hedder det, foredragssalen nu, og så skal vi til pigekor. Let's go! Okay, så op den er, vi er ved at pynte op til MGP'er, som vi skal have herinde i dansesalen. Update er, vi er i gang med at finde ud af koreografi og tøj og så videre. Så vi er i gang med at gøre os klar til MGP-aften. Alle sammen, og vi ser røvsej ud. Hvad var det? Fik du noget i den gale hals? Så nu så skal vi til at spise tapas, og vi var max klar til MGP, hvor vi skal have en vinder og spise og have det hygge sammen. Ja. Ja. Alma. Ja. Det er det til, at vi skal have chokolademus eller sådan noget? Nej, se. Ja, glæder jeg, Pia. Ja, ja, det gør vi. Good. Det gør vi. Okay. Pia, kan vi give det nogle gange? I ligner som construction workers. Stem for Psycho er ind til 1, 2, 3, 4. Tak for jer, Flivering! Vi skal faktisk bare i gang.
hold har optrådt nu. Ja, vi har lige snackpause. Det er så fedt. Det er så griner, der er mega god stemning. Færdig med MGP. Og det var sang nummer 7, der vandt. Det var hendes gruppe, så... Ja. Yeah. Godnat. Godmorgen. Godmorgen. Vi skal ned og have lækker brunch lige om lidt for anden gang. Ja, og det sidste dag er P-weekenden i dag. Vi lever i en verden, hvor smider alt for meget. Så vi ser modshow lige nu. Vi takker af for nu. Hej.